Hej venner. Hej venner. Velkommen tilbage til min kanal og rigtig hjertelig velkommen til den her video. Jeg er taget til Bonbonland og min søde kæreste. Ja, og nu skal vi ind og hygge lidt. Ja, vi skal ind og prøve forlystelser. Ja. Jeg har været op til klokken, hvad sidder vi hjemme, lidt i 4 i nat for at skrive eksamensopgave, så jeg er en lille smule træt. Ja, hun mødte klokken 8. Ja, jeg sad på skolen fra klokken 8:15. Til klokken 3:30 om natten, ikke? Altså 8 om morgenen, ikke? Så almost... Hold nu op, skat. Jeg er lidt træt i dag og har taget en velfortjent fridag. Som skal nydes i Bonbonland med min kæreste. Jeg har ikke været her, siden jeg var sådan 6 år gammel eller sådan noget. Så det bliver hyggeligt. Ja. Hyggebasse. Futter. Det tror jeg, han futter. Futter. Sådan. Var det ikke godt, jeg var praktisk og tog en taskmaske? Gammel mor jo. Futter. Ej, jeg tør altså ikke passe. Ja, det siger du jo. Futter, bare futter. Jeg går bare herover så. Hej venner. Jeg gjorde det. Det er godt nok noget, det er godt nok noget, det klammeste, jeg nogensinde har fået. Det var sjovt, ikke også? Nå, men det er også fordi, de ikke spænder den ordentligt fast, den der. Jeg sad jo kræft med at hoppe rundt. Jeg tænkte også, det går sgu da ikke, det der. Men jeg fløj bare lidt, sådan det. Jeg har også voldt ømme benen nu, fordi jeg skulle sidde og spænde. Sådan er det jo. Sådan er det jo. Du gjorde det, skat, og det er flot. Ja. Jeg er stolt af dig. Man skal gøre et ting om dagen, der skrapper i. Så, det gør det galt. Så for fanden. Næh, hvor er det altså hyggeligt. Åh oh, nej. Hvis mit kamera bliver vådt, ikke jeg smadrer dig. Det bliver godt nok våd, du gør, skat. Skat, jeg har været her én gang. Nej. Nej. Jo. Nej. Oha, det er ligesom dig i morges, skat. Jo. Hvor er det hyggeligt, skat. Ja, skattemus. Så kører vi bare i morgen. Med Bowie, eller? Med Max med Bowie. Max med Bowie. Max med Bowie. Joey Bowie. Nej. Fot. Hvor er det altså bare hyggeligt at være på kærestur med en influencer. Ja. Hvor skat, så er det nu. Ja, det er så klamt det her. Jeg synes, jeg er nødt til at lukke øjnene. Ja, det skal. Lige oppe i himlen. Det er simpelthen bare så flot. Altså, skat, er du dårlig? Jeg synes ham, den lille dreng på sådan 3-4 år, han klarede det bedre end dig. Jamen for fanden, jeg er ikke så god til det, når de snurrer rundt, og der var virkelig, virkelig smæk på. Du havde jo set den snurre rundt, Bas. Det går ikke. Det går ikke. Det er du blevet for, det er du blevet for gammel til, skat. Futter! Er du ikke ham? Futter! Så mange gange, da jeg var mindre, hvert år i sådan noget 10 år eller sådan noget. Og det var meget sjovt at komme tilbage og så prøve de gode gamle forlystelser igen. Det er min nye bedste ven. Jeg vil kalde ham Oscar. Du er også min bedste ven. Ja, det er din kære. Nå ja.
far. Ja. Jeg er træt. Jeg skal sove. Far. Ja. Jeg skal tisse. Præcis. Jamen, jeg har hvide shorts på. Far. Ja. Jeg er sulten. Jeg spiser. Men skal du give mig noget mad? Nej. Du skylder mig stadig den pony. Monaco fucker. Det er flot til den. Sådan flere ses. Du får bare den ondeste dobbelt her, men det er simpelthen ikke i orden. Den er... Åh, oh, hvad er det romantisk, skat. Mm-hmm. Jeg sidder bare med ham her i stedet for, så skat. Han er min nye kæreste. Godt nok fjollet. Ja, det er tosset i dag, det er jeg altså. Skal du bare filme alt og alle? Stoltheden er kolossal. Hvad er det, hvis folk tror, jeg er Brøndby-fan, du? Ja, du også skal. Det er det ikke. Vis dig! Hvor du er. Så du er kæreste med mig, er du Brøndby-fan. Det er sgu da det samme som at sige, hvis du kærester med mig, så er du hestepige. Jeg er også hestepige. Men jeg er ikke hestepige. Ja. Så et flot top. Husk at like videoen, skat. Husk at like videoen. Carl, jeg skal tage vlog. Vi er blevet færdige i Bum Bum Land, og jeg tror, begge to, vi er mega trætte. Og jeg er også fucking sulten. Og jeg vil gerne have en monster. Det skal du få, min skat. Det skal jeg få, min skat. Og så skal vi op og træne, når jeg kommer hjem til dig. Ej, yes. Du går også videre. Hvad skal vi træne? Du vil ikke træne ben nu. I skips leg day. Hvad vil du så træne? 4. Jamen det er fordi, jeg er sulten. Så skulle vloggen vise, at jeg skulle have så meget spist. Den var altså godt nok ulækker, den protein bare der. Ja, det smager ikke fyrre. Den var altså klam, så jeg må nøjes med den her. Og futter skal jeg have sandt. Futter. Monster. YouTube. Futter! Det er sgu da af mig. Mm. Har du set videoen? Har du fundet ud af, hvad min kæreste er? Mia! Shut up, karaoke pool! Yay! Er du klar? Maja kigger op i store Ole. Vi går på den nyeste håndværkerskole. Mit mutter! Det er sgu af. Og du får tæsk, hvis du synes, vi bliver denne klamme. Nej, vi er på vej op for at træne. Og jeg tror, jeg har fået overtalt ham til at køre en lille smule ben med mig. Ja. Ikke skat. Tre øvelser, ja. Og så kører vi nogle skulder også. Fordi Putte vil gerne træne bryst, og jeg vil gerne træne ben. Og så gik vi på kompromis og træne ben. Så, ikke skat. Hashtag tøffelhjel. Ej, jeg kunne til at slukke kameraet op. Nej. Trying not to speak.
pretend that I'm dreaming. I smell your breath, not listening, but I still hear you screaming. Going under. One step away till you hear what I'm saying. Sounds like thunder. And the clouds are closing in. You see, I know this, but the last days in real life I've noticed. Losing focus, breaking up from our life as we know it. If someone had told me that I will take off and find something greener, greener than gold. Er dagen efter, nej, jeg har slet ikke fået lavet nogen ordentlig sådan afslutning på den her video. Jeg var hjemme med Futte hele dagen i går, og så skulle han så være sammen med Ronny i dag, så jeg sidder hjemme med mig selv og læser til eksamen. Efter den her video er jeg faktisk på vej hjem til Futte. Ja. Så tak fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide den her video. Hvis I kunne, så må I meget gerne stikke et like. Og I må også meget gerne subscribe og trykke på klokken, hvis I ikke har gjort det i forvejen. Og ellers så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!